en gave for, som han har ønsket sig. Jo, med dejlig chokolade og kager til. Jeg er ude i skoven. Så er det bare at tage helt køen, du. Lige fra en ende af. Jeg havde lidt mere på bakken. Jeg havde næsten skrevet på Facebook. Jeg har lige gjort. Det er lige sat på. Det går altså ikke, jeg har dårlig knæ. Det var Josefine og mig. Ej, er det lige Jeg har styr på. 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 Jeg har styr på.